Ja, hallo. Tillykke med det. Tak. Iger, Emma og Sara. Hvordan føles det at vinde første plads? Det er fedt. Det er fedt. Hvad er det? Ja, det er godt. Det er fantastisk følelse. Må I lige se de der priser? Skal vi lige se gavekort? Hvad er det gavekort til? Kan det er jo graf. Okay, skal I så bedre graf sammen, eller skal I gøre det? Ja, det tænker jeg, vi skal. Skal vi ikke lidt sammen? Jo, vi tager det sammen. Jo. Okay, tillykke med det. Jo, tak. Det var flot.